I denne video forklarer vi kort, hvordan du selv kan dryppe dine øjne med eyedrop-brillen. Tjek udløbsdatoen for øjendråberne. Den står på flasken eller på beholderen. Fordi væsken har en begrænset holdbarhed, skal du for en sikkerheds skyld notere datoen, hvor du har åbnet flasken. Tag proppen af flasken med væsken og kontroller godt, om du har fået de rigtige briller til din flaske øjendråber. Vær opmærksom. Sørg for, at flasken eller beholderen aldrig stikker mere end 1 centimeter gennem hullet. Vælg ellers et mindre hul. Så undgår du øjenskader. Hvis dette ikke lykkes, så brug ikke brillerne og søg først råd på det udleveringssted, hvor du har fået brillerne. Læs indlægssedlerne for dine øjendråber og se, hvad den korrekte dosering per øje er. Vask dine hænder grundigt med sæbe og tør dem af. Og rengør også brillerne med et klæde. Sæt flasken med øjendråber i det hul, der klemmer bedst. Igen, sørg for, at flasken eller beholderen aldrig stikker mere end 1 centimeter gennem hullet. Sæt brillerne med den klemte flaske på din næse og træk forsigtigt dit nederste øjenlåg ned. Læn dit hoved så langt tilbage, at flasken står lige over dine øjne, så dråben falder ind i dit øje. Du kan støtte dit hoved mod en stoleryg eller ligge på sengen, hvis det føles bedre for dig. Klem forsigtigt på flasken, så dråben falder ind i dit øje. Når du er færdig med at dryppe, kan du tage brillerne med flasken af. Tryk derefter din tårekanal på næsesiden af dit øje tæt i minimum 3 minutter med din finger. Dette forhindrer, at øjendråbevæsken kommer ind i tårekanalen. Sæt låget tilbage på flasken, rengør brillerne og vask dine hænder. Har du stadig spørgsmål? Kontakt det udleveringssted, hvor du har fået brillerne,